Vi beder ofte bønder for os selv, men det er godt at bede for andre. Og den bøn, vi skal læse i dag som dagens bibelord, er netop en sådan bøn. Nehemias, en af de store mænd i det gamle testamente, var tjener hos den persiske fyrste, og han bad en bøn til Gud, for han havde hørt, at det stod vældig dårligt til med hans folk hjemme i Israel i Judæa. Vi finder bønnen i det første kapitel, og lad os læse vers 5 og 6, hvor Nehemias sagde, Ak, Herre, himlens Gud, du store frygtindgydende Gud, der bevarer pagten og troskaben mod dem, der elsker dig og holder dine bud. Lad dit øre lytte, og dine øjne være åbne, så du hører din tjeners bøn, som jeg nu beder for dit ansigt dag og nat, for dine tjenere, israelitterne. Jeg bekender de synder, som vi israelitter har begået mod dig, og som også jeg og min fars hus har begået. Den tidsperiode, vi taler om fra Daniel og frem, indeholder i de bibelske fortegnelser tre store bekendelsesbønder. De er alle i kapitel 9 i Daniels bog, kapitel 9 i Nehemias og Esras bog, kapitel 9. Men her i Nehemias bog har vi en forsmag på det. Og Nehemias beder, først citerer han fra 5. Mosebog 7, vers 9, det gør Daniel i øvrigt også. Han ved nemlig, at Gud har lovet israelitterne, at hvis de omvender sig og beder til Gud i landflygtighed og virkelig omvender sig, så vil Gud høre. Det er en del af Guds aftale, pagt med folket. Og så bekender han. Det er interessant, at Nehemias, som jo var en god mand, han siger ikke, at de andre har syndet, han siger, vi, også han og hans fars hus, har syndet. Og så beder han for folkets skyld. Det er interessant, at han siger til Gud, lad dit øre lytte og dine øjne være åbne. Vi vil måske ikke sige det sådan. Det er en måde, hvorpå man i det gamle testamente siger til Gud, Gud, nu beder jeg dig om at være særlig opmærksomhed på den her bøn, for det, der kommer nu, er vigtigt. Han beder dag og nat, det betyder hele tiden. Det interessante er, at det han så senere beder om, det er i virkeligheden at få yndest hos kongen, den persiske fyrste, sådan at han kan få lov til at rejse tilbage til Judæa og hjælpe med genoprettelsen af folkets tilstand, genopbygningen af Jerusalem, så de får selvstændighed, i hvert fald i en vis forstand, udstrakt selvstyre under det persiske rige. Nehemias bad en bøn. Han bad ikke for sig selv. Han bad for Guds sag, for Guds folk. Han bad for andre. Tænk over det, når du nu går dagen i møde med et Guds ord, og forhåbentlig også med en bøn både på læberne og hjertet. Tænk over, at det er så godt at bede først for de andre. Så hver et menneske, du møder, er et menneske, som du kan bede for. Bed for, at Gud må gøre det sådan, at det menneske har det bedst muligt. Og bed Gud om at hjælpe dig til at hjælpe med det. Lad os bede. Far i himlen, vi beder om, at du denne dag vil hjælpe os til ikke at tænke først på os selv, men på mennesker, vi møder. Mennesker i mange livssituationer. Hjælp os til at tænke på, hvad der er bedst for dem, vi møder. Og bede Gud om at hjælpe dem til at opleve det. Tak, fordi du, som hører den i Hamias' bøn, også hører vores i dag. Vi beder i Jesu navn.